Jeg står her med Pernille Holmsgaard, og I har lige tabt 29-20. Det var ikke lige så sjovt, som det var i går. Hvad gik galt i dag? Ja, der gik mange ting galt. Det var defensivt angrebsmæssigt. Det var mange ting, facetter i spil, som ikke fungerede i dag, så ja. Det, der faktisk er sket at se, i hvert fald i første halvleg, det virker som om, at det er undertal, I spiller bedst og vinder faktisk et par undertalsperioder. Kan du give en forklaring på det? Nej, det kan jeg sådan set ikke. Det ved jeg ikke, hvorfor det lige... I anden halvleg, der får I et hurtigt mål, og så går der alligevel lang tid, hvor I scorer kun 3 mål på 18 minutter, og så er kampen jo selvfølgelig tabt. Er det sådan, at lå det lidt i baghovedet, at Ungarn havde tabt stort i går? Nej, overhovedet ikke. Med stor respekt for Ungarn, de har mange dygtige spillere, vi ved, at de kan spille godt, og de kan spille mindre godt, men de kan også komme tilbage igen. Så det er, vi har forberedt os så godt, som vi overhovedet kunne, og de kommer virkelig med alt, hvad de har i dag. De spiller også en rigtig fin kamp. Vi spiller mindre godt, og det bliver svært udslag i dag, at det var dem, der fik sejren. Nu er der en kamp mod Montenegro på fredag, og der kan man jo rejse sig og så højst sandsynligt få andenpladsen, hvis man vinder. Begynder man sådan at tænke lidt på, hvad der sker over i den anden gruppe, man er parret med? Nej, jeg ved ikke lige nu. Der er bare sindssygt skuffet, så der tænker jeg ikke så meget over, hvad der sker alle mulige andre steder. Det med at kigge indad og hvad vi kan gøre bedre. Og så skal vi ved at vinde. Så skal vi lige have den her skuffelse overstået, og så skal vi hjem og vende snuden mod Montenegro og se, hvad vi kan gøre ved dem. Et hold spiller tit en dårlig kamp i løbet af en slutrunde. Så kan vi jo håbe, vi har fået den nu. Ja, det må vi håbe. Godt, men i hvert fald held og lykke på fredag, og lad os håbe, vi kommer videre der. Ja, tak. Jeg står her med Sandra Toft, og I har lige tabt 29-20. Lidt af en omvæltning i forhold til i går. Det må man sige. Det var et rigtig dårligt resultat, og det kan vi ikke være bekendt overhovedet. Ungarn, de taber med 17 i går og vinder med 9 i dag. Hvorfor disse forskelle? Hvorfor hvad? Hvorfor disse forskelle? Jamen, Ungarn spiller godt, og vi spiller godt dårligt, så derfor taber vi med 9 længere af den, ikke? Nu bliver det svært for ikke at sige næsten umuligt for Danmark at vinde gruppen, men selvfølgelig med en sejr vil vi kunne reelt blive nummer 2. Spekulerer man lidt over, hvem modstanderen man får nu? Nej, overhovedet ikke. Jeg tænker bare på at smadre Montenegro på fredag, og så må vi tage den derfra. Det er stadigvæk en kamp ad gangen, og fordi vi taber i dag, er vi jo overhovedet ikke ude af turneringen. Noget af det, jeg synes også, der mangler i dag, det er kontrafasen. Den får I overhovedet ikke gang i. Var det som om, I var lidt hæmmet af, I kom hurtigt bagud, eller hvordan? Ja, jeg ved det ikke. Vi er lidt passive. Vi får ikke lagt de afleveringer, der skal til, men det skal vi have forbedret til på fredag. Nu er der også en gammel frase, at man altid skal spille en dårlig kamp i en slutrunde. Skal vi så ikke håbe, det er den her? Jo, det håber jeg. Det bliver den eneste. Godt, det håber vi, du har ret i. Held og lykke på fredag. Tak.